Velkommen til den anden deltagelsespligtige opgave i elevens læring og udvikling, lavet af Christine Andreasen, Nadine Schmidt, Julie Gram og Anders Holm. Vi starter her med listen over de kompetencemål, som vi mener knytter sig til opgaven. Vi tager nu udgangspunkt i filmen Fortællingen om Rosa. I denne dokumentar møder vi flere forskellige unge, som på et tidspunkt er blevet fjernet fra deres familier og placeret i plejefamilier. De skal hjælpe med at producere en film med udgangspunkt i deres eget liv. En af de unge er pigen Freja. Hun bliver omdrejningspunktet for vores analyse. Til analysen vil vi benytte os af Alan Carrs multifaktorielle model, Susan Harts neuroaffektive udviklingspsykologi samt NUSA. Alan Carr beskæftigede sig i en årrække med psykopatologi i et udviklingsperspektiv. Det betyder, at man kan arbejde med psykiske forstyrrelser i barnet med fokus på udviklingen. Man kunne detektere fikseringer i udviklingen af barnet og derved forklare og behandle psykiske forstyrrelser. Han lavede på grund af hans forskning i en model, som kunne benyttes til den pædagogiske og psykologiske undersøgelse af et barn. Han mente, at man ud fra 5 faktorer kunne analysere barnet. Disse er sårbarhed, vedligeholdende, risiko, beskyttende og udløsende faktorer. Vi har valgt at lave en analyse på baggrund af barnet Freja fra filmen Rosa. Ud fra de oplysninger, vi får i filmen omkring Freja, er der en række faktorer, som spiller en rolle for Frejas udvikling. Freja fremstår i dag som en ressourcestærk ung pige med god begævelse og stor selvindsigt. Trods dette har hun haft en hård barndom, hvor der har været en række belastningsfaktorer, der har haft negativ indflydelse på Frejas liv. Disse samt en beskyttende faktorer vil vi nu se nærmere på. Hendes biologiske forældre er begge psykisk ustabile, præget af depression og alkoholproblemer, hvorfor hun selv er disponeret over for en genetisk sårbarhed. Der er psykologiske sårbarhedsfaktorer som lav selvfølelse, højst sandsynligt på grund af manglende stimuli og foranderlige stressende hverdag med en alkoholisk mor. Risikofaktorer er mere synlige for omverdenen. Hun har levet i en negligerende opdragelsesform i en desorganiseret familie, hvor der ikke kom aftensmad på bordet. Freja har tilknytningsproblemer, da hendes tidlige forældre-barn-forhold har været påvirket af utryghed, psykologiske problemer hos moren og anbringelse uden for hjemmet. Dette ses ved, at hun havde svært ved at knytte sig til den nye plejefamilie. Vedholdende psykologiske faktorer er, at Freja bliver ved med at håbe og tro på, at moren får det bedre, det vil sige umodne forsvarsmekanismer. Samtidig bliver moren ved med at være syg, sågar rammes hun af kræft. I konteksten af familiesystemet i kaos, der er fravær fra farens side, og forældrene har det samme problem. I det sociale netværk gav plejemoren hende ikke plads til at være ked af det. Freja taler derudover om de sociale vanskeligheder, det har medført. Hun kunne ikke tage nogen med hjem fra skole, da hun var flov over hendes forældre, hjem og sig selv, hvilket udløste en frygt eller angst for, at nogen skulle opdage, at hun ikke havde et liv som alle andre. Ikke nok med det udløste det også tab af venskaber. Sammen med angst og tilknytningsproblemer har de udløsende faktorer derfor været et akut stress over at skulle vælge en ny familie væk fra moren. Tristhed over morens kræftsygdom, hvilket resulterede i indadvendthed. En vigtig beskyttende faktor for Frejas positive udvikling er hendes gode begævelse, og i konteksten behandlingssystemet, nemlig hendes socialrådgiver. Her var der ifølge Freja accept af problemet, en aktiv problemløsning og god koordinering af indsatsen. Ved hjælp af dette kan Freja nu fremstå som en ressourcestærk ung kvinde med god selvindsigt, som nu kan rådgive andre unge, som er kede af det i deres plejefamilie. Samtidig erkender hun svigt fra sine forældres side. Susan Harts sammenfatning af den neuroaffektive udviklingspsykologi. Omsorgspersonen, som Bowlby bliver beskrevet som den mest væsentlige kilde til, at spædbørn kan konstruere indre arbejdsmodeller, kan have spillet en meget vigtig rolle i Frejas manglende udvikling af tillid og i sidste ende selvtillid. Frejas mor kan på grund af alkoholproblemer og depressiv sindstilstand have haft besvær med den naturlige samregulering med Freja som spædbarn. Freja har derfor mistet en vigtig medspiller i udviklingen af sin verdensopfattelse, da barnets forståelse for sine omgivelser og sit selv kommer af en læringsproces, der sker i den dynamiske relation til andre mennesker. Mangel på udvikling ses, at hjernen ikke kan udvikle sig selv uden at spejle sig i et andet hjernesystem, og de biokemiske vækstprocesser forhindres. Morens svigt kan også have ført til, at Freja har svært ved at udtrykke sine behov, eftersom de ikke nødvendigvis er blevet mødt, og hun er jo dog ikke engang
har fået mulighed for at have en meningsfyldt interaktion, hvor hun har oplevet en reel respons på disse. Så fremt hun ikke har fået respons på sin måde at give udtryk for de basale fysiologiske behov, og senere de mere komplekse, kan der være sket en fejlkobling i relationen mellem Freja og hendes mor. Freja kan have flere mangler i sin udvikling, som vi ikke på baggrund af informationer i filmen kan sige noget om, men der er tydelige indikatorer på en kobling mellem forældrenes type svigt og Frejas tegn på udsathed. Nussa. I det følgende vil vi argumentere for, at der er sammenhæng mellem Nussa og de aktiviteter børnene foretager sig i fortællingen om Rosa. Nussa bygger på Susan Harts neuroaffektive udviklingspsykologi, som vi allerede har reflekteret over. I denne tilgang skal pædagoger og terapeuter arbejde med børns evner til mentalisering, affektregulering og evne til at indgå i sociale relationer. Der skabes et miljø, der fremmer disse muligheder for emotionel og social udvikling. Der skal opbygges psykosociale kompetencer gennem leg. Dette er det teoretiske grundlag for Nussa. De unge i reportagen bliver vejledt af deres terapeuter til at mentalisere sig ind i den fiktive person Rosa, som oplever en lignende skæbne som de unge. De skal i fællesskab social relation arbejde videre på Rosas historie ud fra deres egen skæbne. De skal affektregulere i det, de skal arbejde på, at Rosa kommer videre i hendes liv og ikke forbliver i en tilstand, hvor hun er sur og destruktiv. Det sociale samarbejde af affektregulering og mentalisering arbejder de unge med, i det de opfinder en historie og selv bygger kulisserne og figurer. De skal mentalisere sig ind i Rosa og affektregulere, i det de ikke skal forblive i denne situation eller denne tilstand, men de skal se på situationen udefra og hjælpe Rosa til at komme videre og ud af den destruktive situation. Miljøet, som skal fremme disse skridt, skabes, i det de unge selv bestemmer over historiens fremgang og arbejder i grupper, som de selv vælger. De interagerer i grupper og opbygger sociale relationer, i det de arbejder konstruktivt sammen og roser endda hinanden for gode idéer. I reportagen bygges der psykosociale kompetencer gennem leg. Ikke helt som i Nussa, men på en tilpasset måde. Så på dette grundlag argumenterer vi for, at arbejdet med Rosa er en tilpasset variant af Nussa. Og til sidst har vi her en litteraturliste.